Mit navn det er Tine Faldet Porse. Jeg er 37 år gammel og bor i Brovst. Og for 5 år siden, der fik jeg hjælp igennem Dansk Folkehjælp. Og jeg er mor til 4 børn, og det år, der stod jeg og var lige blevet skilt 2 måneder fra inden jul. Og netop derfor fik jeg hjælp igennem Dansk Folkehjælp. Det var en vidunderlig gave at få den julehjælp. Mest fordi, at jeg kunne rent faktisk give mine børn en anstændig jul. Og den mulighed havde jeg ikke haft, hvis jeg ikke havde fået julehjælp. Så altså, det var guld værd det år. Og det var en sten mindre på vejen, der gjorde, at jeg klarede mig okay igennem den jul sammen med mine børn. Og jeg fik julelys i øjnene på mine børn, og det var næsten det allervigtigste for en enlig mor, der står med 4 børn. Så ja. Så du vil opfordre folk til at søge? Jeg vil opfordre folk til at søge. Lad være med at tro på alle fordomme, og det er ikke farligt at bede om hjælp, hvis du vitterligt har brug for den. Fordi det kan gøre, at dig og dine børn kommer okay gennem julen, og ikke står som mor med hårene i postkassen, var jeg ved at sige. Ikke også? Altså, på den måde, så kommer alle helskindet igennem julen.